endnu en film i føljetongen parkeringsur. Park Solar hedder det. Jeg har tidligere sat Park One-ur op, og der er batteriet sat ud 2 gange, og det har kostet mig 2 parkeringsbøder af 750 kroner. Og det bliver man træt af. Så nu får den med solceller og parkeringsur. Manualen. Nu har jeg lige læst den igennem, og jeg tænker, kutters, den er faktisk okay. Men skriftlige manualer til sådan her. Det er som om, det bliver bare bedre af, at man ser det live, ikke? Så vi tager den. Aktiver uret ved at trække folien ud. Og folien, det må altså være den her. Lur mig om ikke, at det er fordi, at den sidder imellem batteriet og det skal lede. Og det gjorde den, for nu er der pludselig blinkende tid. Okay, godt. Så siger de så, når timetallet er begyndt at blinke, trykkes henholdsvis 2 og 3 for at indstille tidspunktet. Den er 15:43, så jeg trykker op til 15. Jeg trykker på 3, så plus. Og så får den lige en etter, og så skifter den. Og der var minutterne. Og så får den lige en etter mere. Det er året. Okay, 13. Det tyder på, at den er produceret i 13. Okay. Det er den 30. maj 2025. Og så for hver gang det blinker, så trykker man altså der. Og nu... Nej, det gjorde man ikke. Det var forkert. Så vender det igen. Måske jeg lige kunne gå ned, ja. 2 går ned. Sådan, 30.5. Så jeg skulle have trykket på 1. For så... nu har jeg stillet tiden, og nu blinker den bare. Så det må betyde, at nu kører tiden, og så kører parkeringsuret. Så nu er der kun tilbage at tage filmen af, og så skal det monteres. Og det skal man gøre i plus 15 grader, det er det nu. Hvor skal den til side? Jo, altså ifølge dansk lovgivning, så skal den sidde i højre side, hvis det er et fast ur. Det siger egentlig ikke noget om, hvor i højre side. Jeg har tænkt mig at sætte den så højt op, at det er let at stille uret, for på et eller andet tidspunkt, så skal man stille det manuelt. Og det vil være rigtig rart at kunne, uden at man nærmest skal sådan, ja, ligge med næsen ind under. Man skal kunne se uret, når man stiller det. Så jeg kommer til at sætte det relativt højt. Så skal man fjerne klæbepuder. Fantastisk ord, ikke? Klæbepuderne her. Wow, det er der, hvor klistret skal i ruden. Så jeg tænker 6 ned af, og så har jeg altså tænkt mig at sætte den der. Og så skal man holde den i 30 sekunder. Så Park Solar er sat op. Nu stiller det automatisk et kvarter efter det øjeblik, man har parkeret. Og det er jo smart. Så behøver man ikke at huske at få uheldige bøder. Men det kan jo også godt være, at man vil stille det manuelt. Og det er der så også en rigtig fin vejledning til. Hvis man for eksempel parkerer klokken 9, og betalingen først begynder klokken 12, så kunne det være meget rart at stille uret frem til klokken 12. Og det gør man sådan her. Så hvis du for eksempel er parkeret klokken 4, og du gerne vil stille det frem til klokken 6, så klikker du på 3, og på 3 igen, og så stiller den simpelthen uret manuelt. Lad os sige, at vi går til klokken 6. Så nu, så kommer man tilbage til tiden. Det betyder så, at klokken er nu 4, men parkeringsuret skulle gerne stå til klokken 6. Må dette redde dig for parkeringsbøder og andet bøvl? Jeg håber ikke, at mit blodtryk skal op igen, fordi der dukker en hvid eller gul seddel op under vinduesviskeren.